Det, der karakteriserer et smart produkt, er, at vi bygger intelligens ind i det. Vi prøver på at gøre noget, som gør, at det kan gøre mere, end det kunne før. Et godt eksempel kunne være mit ur. Normalt er et ur noget, man tænker på, som det skal vise mig tiden. Men det ur, jeg har her, er et ur, som også kan registrere noget om, hvordan jeg fysiologisk opfører mig. Så hvis jeg er ude at gå, så holder sådan styr på, at i dag har jeg taget 2459 trin. Den ved, hvordan jeg sover. Den kan gøre nogle flere ting, som jeg kan lave noget mere analyse på et andet sted. En af tingene, som har været diskuteret fra en af firmaerne i Matrix, har været et spørgsmål om at sige, kan vi lave disruption i forhold til produktion med noget, der hedder apps? Vi kender alle sammen smart apps fra vores telefoner, men kunne man gøre det i en produktionssammenhæng, sådan at dimsen, som skal sidde på en robotarm eller andet, den har intelligensen selv, den opbygger mere og mere viden om, hvordan den bliver brugt, og den kan blive bedre, så vi er hurtigere til at integrere et nyt produkt i en produktionslinje. Er der noget i den her forretning, vi kunne gøre mere smart, som uret før, eller gøre smart i forhold til, at vi kan analysere de data, som vi får ud fra et produkt, når det er deployet, når det er ude i marken, kunne vi få noget data, der gav værdi både til os og til vores brugere. Så jeg tror, i bund og grund skal man kigge på sin forretning først, så skal man alliere sig med nogen, der har en teknologisk forståelse, og så kan man komme videre. Fejl hurtigt og lær af det. Udover stepperne med nogle hurtige koncepter, det behøver ikke være de store forkromede løsninger, få strikket noget hurtigt sammen, prøv det af, lader det til at være noget, der overhovedet kan komme op og flyve. Hvis ikke, dræb det videre. Der er rigtig mange, der bliver ved med at bruge tid på produkter og løsninger, som aldrig kommer til noget, men de har det er et hjertebarn, og så er man mere tilbøjelig til at fortsætte ud af en tangent. Tænk skalerbarhed ind i det. Start småt, se om det virker, uden at det koster det store, og så sørg for, at det er noget, man kan skalere op til en million devices senere hen. Alt for mange har en tendens til at tage munden for fuld, kan man sige, i forhold til, at projekterne, de skal starte med at lave nogle små prototypprojekter, prøve sig frem, simpelthen lege lidt med det, og så finde ud af, hvordan de kan bruge det. Derefter, så kan de sætte alle mulige mærkelige former for sensorer og alt muligt andet på bagefter. Men det vigtigste er, at de kommer bare stille og roligt i gang, og ikke nogen store kost eller noget. Det er mange gange meget, meget uoverskueligt at starte i nogle meget, meget store projekter. Og det gør rent faktisk, at mange gange processerne inde i virksomhederne, også de både større og mindre virksomheder, de får problemer med, at det er et stort projekt, og folk har svært ved at finde ud af, hvad det er, hvilken værdi det reelt skaber. Og ved at vise nogle små projekter og små prototyper, så er det meget, meget nemt at bevise, hvordan det fungerer. Noget helt simpelt, det er at monitorere temperatur og fugtighed. De to ting har enormt stor indvirkning på de forskellige produktioner, der også er i dag. Og det, man kan monitorere, det ved at flytte nogle sensorer rundt omkring produktionssystemerne, og ikke dem, der allerede sidder fast der i dag. Det gør, at du får noget bedre mulighed for at finde ud af, hvor er det her udfordringer, de er henne på produktionslinjen.